Hej og velkommen til Hobby Motor. Prøv at se, hvad vi har fået at lege med i dag. Det er ikke ringe det her. Det skulle efter sigende være en helt ny Husqvarna plæneklipper. Og så tænkte jeg, at I kunne jo bare lige følge med i og få sådan en standard og få den til at køre og gøre den klar. Det er altid rart, når der kommer noget nyt, at det ikke altid bare er gamle ting, vi har med at gøre. Jeg vil prøve at løfte noget af alt det her. Vi har en hængende brugsanvisning, og det her det er en opsamlerpose. Den er heldigvis samlet. Det er dejligt. Den kan nemlig noget specielt, den plæneklipper her. Hvad er det her for noget mærkeligt noget? Det ved jeg ikke. Nå, det er noget sjovt noget. Hvordan det er? Det er måske noget udkasterarm. Eller hvad? Det kan det jo ikke være. Den skal jo have posen siddende bagpå. Nå. Tror I det her det er en dunk olie til den? Tror jeg det er. Vi er alt forsigtige med, hvordan vi skærer, og hvad vi skærer i. Ja, undskyld, jeg blev lige afbrudt af telefonen. Hvad har vi her? Vi har 0,6 liter original Husqvarna olie. Ja vel, ja. Jamen, det må være godt nok, jo. Det tror jeg også, det tror jeg også der. Hvad har vi mere? Er der mere, vi kan løfte op? Det er der ikke. Der er sådan set kun maskineriet. Skulle vi ikke tage og sætte det på liften, og så lige få den op, så kan I også lidt bedre se. Så får jeg den lige løftet ud af kassen, og så slipper I for at se mig ikke kløjs med det. Nå, nu fik jeg det meste pakket ud, og hey, der hvor man har købt den her, de sender sådan nogle gummifætre med, hvor vi heller give til ejeren sammen med brugsanvisningen, tror jeg ikke. Det, der er lidt specielt ved den her, det er det her AWD, eller All-Wheel Drive. Det her, det er en plæneklipper med firehjulstræk. Helt genialt, hvis man har noget, der er lidt bakket og lidt svært at køre rundt i terrænet. Og så sådan lige første øjekast, så har vi faktisk, prøv at se her, der svejs sådan en ekstra forstærkning på her. Det er jo en god ting. Det er et stålskjold. Det virker okay. Vi har Hondas 170 motor. Det sidste nye skrig fra dem. Det plejer at gå super godt. Vaskeventil, så man kan få spule hernede. Og når vi lige har fået den samlet, så skal vi lige have kigget ind under maven på den, fordi vi skal lige se, om vi kan se noget med det der firehjulstræk. Så lidt spændende. I ryger lige op i standen, og så skal vi have samlet noget håndtag. Her er stadigvæk noget plastik, jeg ikke har sluppet af endnu. Vi har afmonteret. Sådan. Er der noget om på den anden side her? Det er der ikke. Nu tror jeg, vi kan sætte vores håndtag sammen her, for det her skruet sammen. Sådan. Jeg går lige ind foran jer. Jeg gør det lige over på den anden side her også. Sådan der. Og så skal vi her ned og kigge. Fordi vi har stadigvæk noget pap. Der. Nå, du vil ikke fri. Jo, du vil fri der. Sådan. Burde man kunne tage den her helt herom, og så blot spænde det her sammen i teorien. I teorien. Der sker ikke meget der, hva'? Lad os lige se om. Jeg går lige ind foran jer. Sorry.
Ved I hvad? I kan komme herom og stå i stedet for. Der er ikke så meget ved at stå og kigge på min ryg, jo. Sådan her. Den skulle bare lige have den her flange eller fingermøtrik, eller hvad den hedder, til at, lige at tage ved. Det gør jeg lige over på den anden side, og så kan jeg se, der står noget instruktioner til os her. Det må vi hellere lige kigge på os. Lad os prøve at se, hvad de skriver til os her. No oil in engine. Det tror jeg godt, jeg kan forstå. Det betyder noget i retning af det samme, der står her. Ingen olie i motoren. Så vi tager lige det her af. Det må vi da nok hellere lige få styr på, som det allerførste. Nu kommer det lidt sjovt, sådan set fra plæneklipper-nørdens side. Vi har fået SA30 olie med. Det kan man sagtens bruge på den her. Det er faktisk 10-30, der er sådan anbefalet som all-round brug til sådan en her. Men API-klassifikationen, den er helt i orden. SJ. Det sjove det er, at her er 0,6 liter, fordi det har plæneklipper taget i masservis af år. Både de amerikanske og de kinesiske og alle sammen. 0,6 liter. Nu kommer Honda med deres nye motor. 0,4 liter. Så man skal altså ikke hælde det hele af sådan en portion her i den her, fordi så er der simpelthen for meget olie i den. Så bare lige et tip. Ja, den er helt tør, den her. Så kan man sige, hvad mener man om det der med, at der kun er 0,4 i? Jamen i mit univers, der betyder det, lad være at overskride serviceintervallerne. Fordi der er ikke lige så meget olie at gøre godt med dernede, så jeg lige se her. Nu skal vi vise, at jeg skåret den her. Det var, der ser sådan noget folie på den her. Ja, lad være med at overskride det, fordi den olie, der er derinde, den bliver godt nok slidt hurtigere, fordi der ikke er så meget af den. Og nummer to, tjek din oliepind. Fordi hvis I kan se her, det er det skraverede punkt lige hernede. Det øverste er max, det nederste er minimum. Der er ikke plads til meget forbrug der, før den er under lav. Men Honda siger, det virker, så hey, det må vi gå ud fra. Men nu giver vi den i hvert fald 0,4 liter af det her. Prøv at se, hvad siger. Hold da op. Det var da godt nok godt ramt, var. Kan I se det? Dam, da, da, da. Så, det får lige lov at løbe lidt til. Så kan vi pille noget plastik af herinde. Sådan der. Så går jeg lige ind foran jer igen. Der er også noget beskyttelsesplastik her. Som måske eller måske ikke vil have. Jo, det vil jeg gerne. Sådan. Ja, så sidder der også lige en herom på luftfilteret. Det her, det ryger lige over i posen med alt plastik. Og så tror jeg, olien er løbet til nu. Det må vi håbe. Jeg tror, det er godt nok. Oliepind. Det er jo en Honda, så man skal ikke skrue den i. Man skal kun gøre sådan her. Og hallo. Lige til topstregen der, hva'? Nu er det her en, jeg samler for en god bekendt. Og hun er... hun er meget, meget sød. Hun er ikke den mest teknisk minded. Så hvis jeg siger til hende, du skal huske at komme ind med den efter 5 timer, så vi kan få lavet et olieskift, det sker ikke. Det kommer ikke til at ske. Så det, jeg gør med den her, det er, at når nu vi har samlet færdig, så starter jeg motoren op, og så lader jeg den stå først og køre et kvarter udenfor, så lader den køle ned, starter den op igen, lader den køre et kvarter, og så skifter jeg olien. Jeg ved godt, at det er ikke 5 timer, men trust me, det er bedre end ingenting, fordi den her, den bliver først serviceret igen om et år, hvis jeg kender hende ret. Der var et andet skilt heroppe. Skal vi se, om vi kan tage det af. Og på håndtaget, der står her. Det står på udenbysk. Den her. Den siger heroppe ved håndtaget, at man skal justere
håndtagene til at aktivere fremdriften. Det skal man gøre periodisk. Og der står også her, at det vil strække sig lidt over tid, eller har behov for justering. Det er det samme som, at kabel strækker sig. Og der sidder lige sådan nogle dimser heroppe. Det går vi lige om og kigger på. Slut. Sådan. Så er vi der næsten. Her er der noget, man kan skrue på. Man kan lige få en nøgle på her, så kan man dreje den her ud for at stramme kablet op, eller man kan dreje den ind for at løsne det. Så det er jo godt nok. Det er jo godt nok. Hvad skal vi så? Inden vi sænker, der skal vi lige kigge ind under skørterne på den her, for det vil vi helst gøre, inden vi kommer benzin på. Så lad os lige prøve at tage et kig her ind under. Så. Kan I se noget? Det håber jeg. Skal vi zoome lidt? Sådan der. Så kan I se, det ser ikke helt ud, som det plejer at gøre under sådan en plæneklipper normalt. Der sidder tre opstrammerhjul, det vil sige, der sidder et opstrammerhjul højst sandsynligt, og så to medløberhjul. Er det ikke? Nej, det er måske bare opstrammerhjul. Jo, det er opstrammerhjul. Fordi vi har en gearkasse siddende herhen. Løb, vi drejer lige. Der sidder en der. Og så selvfølgelig sidder der en herom foran os. Så det er noget avanceret. Jeg vil sige, firehjulstræk på sådan en her, jamen altså, hvis man har prøvet at køre med det, det er rigtig, rigtig godt. Men jeg vil også sige, at man skal have behovet for at købe sådan en her. Fordi med alle de ting, der roterer hernede, jamen så er der altså flere ting, der bliver slidt. Og det koster flere penge i vedligehold. Så hvis man har behovet, så bevares, så er det her en rigtig god løsning, fordi den kravler op over bakke og forhøjning og sådan noget, uden problemer. Men hvis man ikke har behovet, så er det en potentielt lidt dyr bekendtskab, sådan i hvert fald over tid. Men det er jo selvfølgelig en vurdering, man selv tager. Vi skal have noget benzin på den her. Jeg har lige været hen og hente friske forsyninger, og for dem jer, der er interesseret i det, så jeg bruger jo altid oktan 100, ikke på grund af oktanet, men på grund af det lavere spritindhold. Der er kun 5% i oktan 100, næsten uanset hvor I køber det. Og så tilsætter jeg al benzin det her fuel fedt. Det er et additiv, det er ikke et renseadditiv, det er et konserveringsadditiv, som gør, at benzinen kan holde sig længere. Og det gør jeg jo, fordi at nogle af de maskiner, jeg arbejder på, det er ikke altid, jeg ved, hvad de skal bagefter. Nogen skal måske opbevares i et år, og nogen skal måske ud og køre med det samme. Så jeg har bare valgt, at når jeg henter benzin over på tanken, så kommer jeg det her i. Og det er sådan, at 100 ml, det strækker sig til 10 liter. Så yes. Lad os få noget hældt på her. Sådan. Dejlig stor benzindæksel at tage ved. Jeg skal lige have lukket for det her benzin. Så godt lugter det faktisk ikke. Så er det jo en Honda, så der er benzin herinde på. Lige inden vi åbner for det, lader mig lige at kigge herind, fordi hvis der er sket en eller anden fejl på et eller andet tidspunkt, så kan jeg se herind, at noget det løber over, og kigger jeg bare lige ind i indsugningen her. Nu er den her faktisk autochoker, så den har lukket spjældet lidt for mig, men det ser altså ikke ud til, at der er noget, der render den ene eller den anden vej forkert i hvert fald. Goodie. Jeg har aldrig været udsat for det på en Honda. Jeg har været udsat det på nogle af kinesermotorerne. Det er jo ikke, man så lukker op for brændstoffet, hvis de har hæn, eller bare hælder det i tanken. Så begynder det at plade ud hernede, fordi der er en eller anden utæthed, eller et eller andet, der ikke sidder ordentligt. Den står helt lavt i klippehøjde. Og det vil jeg sige, det er faktisk... Nu er det ikke, fordi det er jo ikke et produktgennemgang, det her, men
Det er faktisk det eneste, jeg synes, der er sådan lidt nederen ved den her maskine. Det er, at man skal justere hver enkelt hjul individuelt. Jeg kunne da godt tænke mig, at der havde været et håndtag. Men hey, man kan ikke få det hele for det halve, så nu sætter vi den sådan lige lidt højt, og så skal det nu nok gå. Jeg får lige den her sænket, så skal vi lige have gjort det sidste færdigt op ved håndtaget. Håndtaget her, det er, der sidder mere beskyttelsesplastik. Så sidder der et stykke pap her, vi lige skal have skåret af lige så forsigtigt. Få nødt i ris i noget her. Ej, hvor dejligt, den er gummibelagt. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Jamen, skal vi ikke bare prøve at se, om damen her vil starte? Hva? Synes jeg. Nu er der fast gas på den her, så den kører op i omdrejninger med det samme. Så det jeg lige gør, jeg kan se her, bare et øre heroppe, vi ikke har fået gjort. I kommer lige med herhen. I kan lige så godt få det hele med. Det er det her øre. Og det er jo egentlig fordi, at startsnoren skal sidde heroppe. Sådan der. Og så spænder vi bare lige den her fast. Så. Jeg tror, det går. Nu har de der med, at de her Honda, de vil helt vildt gerne starte. Men nu prøver jeg altså lige at trække i snoren et par gange stille og roligt. Bare lige for at få olien til lige at rotere. Bare lige en lille smule ind i motoren. Og helst inden den starter. Tre. Fire. Sådan der. Det var fem. Nu prøver vi lige at give den et ordentligt træk. Ikke dårligt. Der kommer lidt røg fra sådan en helt ny motor. Og det er fordi, der er noget maling, og der er noget samleolie og noget. Men i bedste Honda-stil, et træk, så startede den. Prøv at se der. Det er benzin, der drøber ud. Faktisk ikke, fordi det er nogen specielt god idé. Så I det? Lyt. Det var da ikke så sjovt. Ja, nogle gange, siger jeg jo. Det er så første gang, jeg har oplevet det på en Honda. At de kan blive utætte. Vi prøver lige at få kigget til den her. Sådan der. Og så har vi da vist brug for en klud også, hva'? Sikkert han har træls noget. Gå ved, hvor det kommer fra. Det kunne det ikke komme ud af her. I kan ikke se noget. Sorry. Så. Vi har den med dig her. Det er ikke kommet ud her. Så der er kommet noget hernede et eller andet sted. Ej, hvor træls. Hvor træls. Nå, vi prøver lige det mest logiske. Det er lige at tjekke om skålen her, den er spændt ordentligt fast. Det er den. Nå. Jamen, vi er lige nødt til at finde ud af, hvor det benzin kommer fra. Om det er en benzinslange, der sidder forkert, eller hvad hulen det er. Så jeg tager lige de to her af. Det er jo faktisk ikke meningen, man skal gøre det her på en ny plæneklipper. Synes jeg.
Fordi hvis man nu selv er ude og købe den her, og så kommer hjem, og lige pludselig så vælter det ud med benzin. Det er ikke sådan lige den fede oplevelse, hva'? Men hey, sådan er det nogle gange. Kan den her ikke komme af? Kan den måske ikke. Sådan der. Der kom den af. Ja, det kommer herindefra da. Kommer indefra karburatoren. Ja, ja. Det er pip-lovet. Prøv lige at gøre sådan der. Det pipler stadigvæk ud. Ej, hvor træls. Hva? Det var da ligesom ikke det, der var meningen. Det var det ikke. Nå, det må vi lige se, hvad vi kan gøre ved. Ej, hvor en god historie. Den er udtaget i karburatoren. Er det noget, jeg kan lave? Åh, ja. Det tager en halv time, så er det lavet. Det har I set så mange gange. Men den her, den er jo spritny. Så den har stadigvæk garanti. Og ejeren har købt den på nettet. Og holdt nu godt fast i Sverige. Det betyder også, at hvis man vil gøre krav på sin reklamationsret, sin garanti, så skal den sendes tilbage til Sverige. Det vil sige, så skal den pakkes ned igen, sættes i kassen igen, have fat i GLS, eller hvem det er, der er kommet med den, betale en formue for at få den sendt tilbage. Så de der 500 kroner, der er at spare ved at købe ting på nettet, dem kan man altså hurtigt formøbel, hvis der er noget galt. Jeg skal ikke lyde prædikende, slet ikke, men køb nu sådan nogle maskiner ved jeres forhandler for pokker, som fri for sådan noget bøvl. Forhandleren vil samle den for jer, ligesom jeg har gjort her. Og selvom du selv vil samle den, jamen hvis der er noget galt med den, så afleverer man den jo bare op ved sin forhandler. Og så fikser de det. Fordi de får jo penge hos Husqvarna for at lave den. Så skal den ikke i kassen og tilbage til Sverige. Spændende. Jeg skal lige høre fra, hvad det er, der skal ske med den her. Og måske bliver vi færdige med den. Og måske skal den pakkes ned igen. Det finder vi ud af. Nu lige inden vi slutter i dag, og vi vil godt lige gøre det færdigt med det her plastik, der kom med til den. I så posen, der kommer bagpå her, ganske almindelig opsamler. Så kan maskinen også bioklippe. Og det foregår ved, at man tager det her pluk her, og den sætter man simpelthen her ind bagi. Sådan. Da-da. Nu er det en bioklipper, fordi nu kan græsset ikke komme ud. Men den kan faktisk også en ting mere. Lidt fræk, synes jeg. Den har sådan en sjov en her, man sætter i her også. Da-da. Så er der faktisk sideudkast, men det kommer bagud. Jeg synes jeg faktisk, det er lidt fræk, i stedet for at have den der plastik snøvs, man har siddende omme på siden. Det må jeg lige om. Ikke dårligt. Har de nok tænkt sig lidt om deroppe hos Husqvarna. Så afventer vi, hvad der skal ske med den her. Ja, så kom der en afklaring med den her hos Husqvarna, firehjulstrukne plæneklipper. Og det er jo egentlig meget godt, den løsning, der er kommet. Den er så ikke så godt for min videoproduktion. Den skal op til en lokal Husqvarna-forhandler. De vil gerne tage den og lave reparationen på den. Og det har jeg egentlig fuld forståelse for. Det giver ingen mening, at jeg giver mig til at grave mig ind i den karburator, når man kan få det gjort på garantien. Så det er ganske udmærket. Det er ikke så godt for videoen. Og sådan normalt, så sådan nogle videoer her, der går lidt i fisk på en eller anden måde, dem har jeg det jo nogle gange, hvis jeg synes, de er for ringe, så sletter jeg dem. Og så får I dem aldrig at se. Men jeg tænkte den her gang, det er en fed plæneklipper. Og den synes jeg, I skulle se. I skulle også se under maven på den til det der firehjulstræk. Men ellers så normalt så sletter jeg jo sådan nogle videoer. Det gjorde jeg ikke den her gang. Så giv lige en kommentar under videoen, hvad I synes. Er det okay at vise sådan en her, hvor vi kommer ikke til at se den komme ud og klippe græs, fordi hvis man åbner for benzinen, så render det jo ud af den. Og når den er færdig op ved forhandleren, jamen så ryger den jo tilbage til ejeren, og så går de i gang med at slå græs med den, og så går der i hvert fald noget tid, inden at jeg måske ser den igen.
Men giv lige en tilbagemelding. Er det okay at vise sådan nogle videoer, eller skulle de bare have været smidt på losseren for lang tid siden, og så skulle jeg have skånet derfra og gå igennem det? Ja, jeg er nogle gange lidt i tvivl, så giv mig en kommentar, om I synes, det er okay, eller I hellere ville have set noget andet. Og venner, det er helt okay at skrive, jeg vil hellere have set noget andet. Det forstår jeg egentlig godt. Yes. Næste gang, der skal vi forhåbentlig skrue i noget, der rent faktisk kommer til at køre. Indtil da, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej.